Hej alle sammen. I dag vil jeg præsentere et produkt, der virkelig hitter lige nu, og som måske kan ændre din hverdag. Og husk, i beskrivelsen nedenfor finder du et eksklusivt tilbud, så du kan få fingrene i det til en særlig pris. Vil du gerne tabe dig på en naturlig, effektiv og nem måde, uden besvær? Så bliv hængende, for Nurix slankekapsler er noget, du bør kende til. Mere end 5.000 tilfredse kunder har allerede prøvet det, og produktet har en gennemsnitlig vurdering på 4,8 ud af 5. Ja, du hørte rigtigt. 4,8 ud af 5. Det taler for sig selv og viser, at det er et produkt, man kan stole på. Hvad gør Nurix så specielt? 100% vegansk, uden tilsat gluten, ingen GMO, rene, sunde kapsler, udviklet med fokus på dit velvære. Og hvad med resultaterne? Hør hvad Sofie M. fra Paris siger. Takket være Nurix har jeg tabt 5 kilo på en måned. Jeg føler mig mere energisk og fuld af selvtillid. Et verificeret kundeanmeldelse. Og en af mange. Fordelene. Det sætter gang i stofskiftet, giver dig et ægte energiboost, og selvfølgelig fremmer vægttab. Et smart ekstra feature. Før du bestiller, tager du en personlig quiz. Ved at svare på nogle enkle spørgsmål, som for eksempel, hvad er dit primære mål med vægttab? Får du en anbefaling, der er skræddersyet til dig. Nemt, hurtigt og 100% sikkert, og som prikken over i'et. Gratis og hurtig levering. Så hvis du virkelig vil i gang med din forvandling, så vent ikke længere. Klik på linket i beskrivelsen, få adgang til det eksklusive tilbud, og start din rejse med Nurix i dag. Pas godt på dig selv, og vi ses i næste video. Sparkles.